præcis lige sådan i dag, fordi Nej. Den havde en god effekt. Og et nyt forsvar. Jamen, jeg er helt enig med i forhold til at jage spekulanter, ja. Og du kan sige dårligdommen ud, enig. Problemet er, at vi går bare ind og skyder med en kanon, som også rammer alle mulige andre med Alright. Store gennemgående konsekvenser. Okay, Barsø kommer ned en gang, Happy kommer ned en gang, Søren Berg kommer ned en gang. Vi laver en rokade i programmet, der jo altså, kan man sige, roligt handler om det, der har været 24 meget dramatiske timer i dansk politik. Jonas Happy, god aften og velkommen. Er det en politisk opgave at styre, hvem der bor hvor i Danmark? Jeg vil sige, som boligejer i København er jeg jo faktisk glad for, at Kåre han har serveret sådan en gave her for mig, fordi min bolig kommer jo til at stige i værdi, fordi at man har det lykkedes Kåre så regulere lejemarkedet kraftigere. Det betyder, at man holder nogle priser kunstigt lave. Det øger efterspørgselen efter boliger i København, og det er så med til at presse de ikke regulerede boliger op, så som boligejer burde jeg være glad at sende en flaske vin til Kåre i morgen. Så, men som CEPOS-mand, er du så glad? Den måde, man regulerer boligmarkedet på i dag, det er en, og som jeg kan høre, det I ønsker at gøre med den regulering, det er en rigtig, rigtig dårlig måde at så nå de ønsker på. Hvorfor? Det er fordi, at man, der er forskellige analyser, som har vist, at dem, der får de største gevinster ved boligreguleringen, altså når man ser på forskellen mellem den markedslejen og den regulerede leje, det er faktisk de folk, der har de højeste indkomster og de længste uddannelser. Og som blandt andet de økonomiske vismænd, de vil ud at sige, sorry, så det ville være meget mere effektivt at give direkte økonomisk tilskud, hvis der var nogle bestemte befolkningsgrupper, man gerne ville gøre plads til i byen. Så du siger, at det her med, at man går ind og prøver at styre på den måde, det har simpelthen ikke de effekter, man ønsker sig? Nej, det har det ikke. Altså, det er i hvert fald en meget ineffektiv måde at opnå de effekter på. Jamen, der blev lavet et stort studie i 2013 af Boligøkonomisk Videnscenter, som dokumenterede meget klart, at indkomstprofilen, altså meget folk tjener, der bor i private udlejningsboliger, det ligger meget tæt på, hvad folk tjener i almene boliger, meget langt fra, hvad man tjener i ejerboliger. Det er nogle af dem, der har de allerlaveste indkomster. Hvis du tager de 25% dårligst lønnede, så er det i de private udlejningsboliger, de er mest overrepræsenteret. Det er helt gennemgående, jeg synes, du skulle læse de nye studier, der er på det, i stedet for at referere til ting fra 90'erne. Fordi det er gennemgående, at folk, dem der har de laveste indkomster, der er rigtig mange af dem, der bor i private udlejningsboliger. De to studier, de viser det samme. De viser, at dem der har høje, lange uddannelser og høje indkomster, det er dem, der får de største reguleringsgevinster. Så grunden til, at Dream... Så står du også og fordrejer det nu, jo. Grunden til, at Dream Group kommer frem til det, det er, fordi der er relativt mange, som har de lave indkomster. Ja, præcis. Er det nok i gennemsnit? Der er mange, der har lave indkomster. Det, men det er meget der er mange, der har lave indkomster, som bor i de her boliger. Det er det, du siger nu, og det er det, der er rigtigt. Men der er jo en pointe her, nemlig, som er, hvem er det, man kommer til at hjælpe? Yes. Altså, når du selv tiltræder som minister, og du siger, at du vil gerne have, at du ved, rengøringsassistentens barn kan spille fodbold over i fodboldklubben med direktørens barn osv., så stiller du et billede op, hvor du siger, det, altså, du taler også før om det social mobilitet, hvor man skal hele vejen op igen. Hvad er sandsynligheden for, at det, man gør nu, kommer til at betyde, at folk, der i forvejen har ret høje indkomster, som synes, at København er blevet dyr, får lov at bo i København? Men man lykkes ikke med, kan du sige, at skabe en mobilitet, der får alle med ombord. Altså, København bliver en lidt billigere by, men man hjælper i virkeligheden ikke de allerrigeste, mest velhavende, men dem, der ligger lige nedenunder. Altså, lad os lige slå fast, hvis vi står her og tror, at vi kan løse Københavns boligkrise, eller de hastigt stigende boligpriser, hvis sådan et indkomst,